Hej. I anledning af påske, der har vi en lille konkurrencekørende hernede fra Summerbird Chokolade, hvor der er chancer for, at man vinder et stort sølæg fyldt med lækker chokolade fra Summerbird til en værdi af 1000 kroner. Hvis man køber chokolade fra deres forårskollektion, så er der chancer for, at du finder en lille guldseddel, hvor der står, at du har vundet, og så kan du komme ned og hente det lækre æg. Men kom ned i butikken, få en snak, køb lidt chokolade, og så håber vi, at I har en dejlig dag.